god aften og velkommen til Hørsholmhallen her, hvor vi kommer til at sende Rungsted Hørsholm Floorball Club mod jeres pris, Underdogs. Jeg har med min side Daniel Storm Carlsen, som er medkommentator. Hvad forventer du af kampen? Jeg forventer en hård kamp, hvor at Rungsted skal frem og skabe kampen, og jeres pris vil være lidt mere afventende. Jeres pris har ikke haft den sæsonstart, som de har forventet, og deres træner Tony Jensen skal ud og rydde op på det i dag, så det bliver spændende at se, hvordan de kommer til at spille. Om de spiller afventende, eller de vil frem og skabe lidt. Ja, vi kan lige få de to hold, holdopstillinger op her. Vi starter med Rungsteds holdopstilling. På mål starter Philip Smith, og så førstekæden, den hedder Peter Gormsen, anfører, og nummer 10 Christian Sonne, center Valdemar Jarløv, og nummer 89 William Meyer, og nummer 47 Christian Liefrath. Andenkæden kommer til at hedde venstre bak Michael Transel, højre bak Tobias Pauli, center Dennis Høringsen, venstre ving Patrick Kisby og højre ving Patrick Vitrok. Og tredjekæden hedder Andreas Ritterfeldt som center, og Bo Lykke Jensen som venstre ving. Så har vi jeres pris, Underdogs. De starter med nummer på mål, nummer 1, Mathias Godfredsen. Og så har de nummer 84, Emil Dam, og nummer 10, Andreas Kolding, nummer 4, Henrik Fanø, nummer 15, Tony Jensen, nummer 13, Martin Bakke, nummer 24, Christian Andersen, nummer 18, Brian Hansen, nummer 5, Lukas Godfredsen, nummer 99, Mark Strid Jønsby, nummer 14, Rasmus Christensen, nummer 17, Ronny Christensen, nummer 16, Thomas Jensen, nummer 37, Nikolaj Monson, nummer 72, Michael Preisler, og nummer 25, Niklas Fransen. Og vi er ved at være klar til kampstart. Vi venter lige på nogle underskrifter. Og de to dommer i dag er Tony Johansson og René Rochauer. Se, at Rungsted stiller med den unge kæde til at starte med igen. Christian Ikrans, Valdemar Jarløv og William Meyer, som har gjort det ufatteligt godt de sidste par kampe. Og har produceret forlæns og ikke lukket noget ind baglæns. Så hvad finder du der dem, Kasper? Ja, jeg forventer, at de har vist, at de har kunnet holde rigtig godt i bolden. Og få spillet den rundt som en rigtig god kæde. De virker til at kunne noget, de tre sammen. Så jeg forventer i hvert fald et eller to mål af dem i dag. Ja, det bliver spændende at se. Vi fik jo at vide af Tony Jensen, Jes Prises træner, at der var en 6-7 stamspillere, der var skadet. Men de stiller altså med tre kæder og en udskifter. Så det var PR. Det må jo tiden vise. Se, Rungsted presser højt, og Jas Pris venter på at kunne lave en lang aflevering. Og en afslutning for Tony Jensen, som Philip Smith halvklarer. Her vi kan se, at nummer 77 fra Rungsted, Peter Gormsen, anfører. Han slår sig. Ja, han humper ud til bænken ude. Men Monika bare skrub, og han er klar igen. Det må man jo håbe. Jas Pris frislag. Afslutningen for nummer 4, Henrik Fanø, lige forbi mål. Tobias Pauli får godt bold med sig i hjørnet der, så Rungsted kan bygge op igen. Anden formationen for Rungsted på banen nu, Dennis Sørens nummer 11, Patrick Kisby nummer 92 og Patrick Vitok nummer 71. En kæde, som har produceret rigtig flot de sidste par kampe også, men måske ikke har fået det til at hænge sammen bagud.
Ja, de har vist, at de kan score mål i hvert fald. Og Patrick Vitron, der er skudt forbi. Det er spændende at se, hvor aggressiv Rungsted tør være her i starten af kampen. Det er jo et hold, man helst ikke vil komme bagud, for så pakker de sig rigtig fint. Så det bliver spændende. Jeg tror ikke, det er en så let kamp. Til trods for, at Jaspis kun har fået 1 point i starten af sæsonen, og ikke haft den sæsonstart, som de ønsker sig. Ja, De har ikke spillet, som de havde forventet. De har tabt mod Valensbæk og tabt mod Herlev i overtid. Og tabt senest 6-2 mod CBS. Det er jo ikke, hvad de havde forventet. Og man kan sige, at Rungsted er kommet godt i gang. De vandt mod Valensbæk i pokalen, og 2 dage senere vandt de på hjemmebane, også mod Vandensbæk, så vi kan se, om det gør det til 3 streg, og får endnu flere point til divisionsindholdet. Christian Nikrans, men ja, så afslutning, så scorer han utrolig flot af Christian Nikrans, så han fortsætter sin målstime. Tredje kamp, og en træk, han i hvert fald scorer. Ja, vi kan lige se den her igen, hvor han får fint trukket ned, og få sat den på nærmeste stolpe. Det er rigtig godt, så den er Christian Nikrans. Ja, flot mål. Det er en okay start, Rungsted, de har fået der. Absolut, og det er også noget, som Christian Sonne har lagt vægt på, at de skal op og skabe kampen, og det er svært for et hold, som har været vant til de sidste par sæsoner og skulle stå afventende. Men i år har materialet så bredt, så man kan... Dennis Søngelsen med en kæmpe chance for at spille op af Patrick Kisby. Materialet har ikke været til at skulle ud og skabe kampen, og så har man kunnet stå lidt tilbage og så lukrere på kontraer. Men nu er materialet blevet så godt på holdet, så man nu skal man altså op og skabe kamp, og det kan altså godt være svært at skulle vente sig til det. Så det er jo også noget, man skal tage i mente, når man taler om den her kamp her. Ja, bestemt. Frislag her, Patrick Vittruk, der bruger kroppen lidt for meget til at få bolden til sig. Og begge hold får skiftet. Så træner Christian Sonne før bolden op, finder Christian Nikrans, som desværre smider den ind i Jaspis stav. Og så skal Rungsted da bygge op igen. Godt spil, Valdemar Jarlø. Valdemar Jarlø får skudt på og laver en kontra til Jaspis. Peter Gorsen, han anfører for Rungsted, han laver et frislag. Ja, skærmer ham fornuftigt ud i banden, så han ikke kan vende rundt og skyde, og så er frislaget trods alt at foretrække. Det var jo næsten en 2-1. Afslutning fra Jaspis nummer 84, Emil Dam, som er en af de bedste bakker i første division. Godt løbet frem mod Tobias Pauli, eller han ikke mister bolden der. Fin spilvending af Jaspis, og desværre for dem løber det ikke, men så kan de score. Nummer 13, Martin Bakke. Forlagt den ind ved fjernelsestolpe.
Lidt sløset forsvarsspil af Rungsted der. Vi ser, han kommer lige hurtigt rundt om målet og lægger den på forrest i stolpe, inden Philip Smith ind i målet, han lige får benet over. Ja, der er ikke nogen Rungsted bakker, der går til ham, så det var forholdsvis nemt. 1-1. Godt arbejde af Christian Nikolas, der driver bolden op i banen. Kommer flot rundt om målet og finder Peter Gormsen, som finder Christian Sørne. Desværre hopper den frem, og så er Tony Jensen over ham. Ja, Christian Sørne er lige det hurtigere end Tony Jensen, så han kan nå at fange den på tilbagevejen. Godt spiller Christian Sørne op til William Meyer. Og frislag. Og ukorrekt slag. Afslutning for Christian Sørne, og det ved bakken nummer 24. Christian Andersen ikke helt, hvor jeg er. Heldigvis var Mathias Godfredsen imod i spidsmålet opmærksom. Godt komme på tværs af Peter Gormsen på den der. Læser spillet utrolig godt. En rutineret herre, der lige er fyldt 34. Så tillykke til ham. Ja. Han kæmper rigtig flot af en 34-årig værre på den bane der. Det er super godt at se, og han tager også rigtig godt imod de unge. Godt brugt af Michael Transen op til Patrick Wittrock. Så Patrick Kisby går højt op og presser. Rasmus Christen vinder, men Tobias Pauli får skærmen godt af. Og så kan Rungsted bygge op. Michael Transen får bolden op til Dennis Søringsen om midten. Og så godt vendt rundt der, og så er det næsten 2-1, men Emil Dam kommer tilbage og får backchecket. Og det er vel de takter, vi skal se for Rungsted. En hurtig spilvinding på midten, og så fuld fart fremad. Ja, det er også det, de har scoret rimelig mange mål på. Det er de hurtige vendinger. De har også en del hurtige spillere til at kunne udnytte dem. Godt taget ned af Peter Gormsen. Dejligt at se, at Rungstedvingerne er så bevægelige. Men den er læst af Thomas Jensen. Som ifølge træner Tony Jensen har en stor fysik og et godt skud. Og her fik han brugt sin fysik, så der er frislag til Rungsted på midten. Det var der så ikke. Nej, jeg var også lige til René, han dommeren, han vælger at give jeres pris et frislag der. Det må være noget, jeg ikke har set i hvert fald. Ja. Jeg så det heller ikke, så du skal ikke være ked af det. Det er jeg glad for. Michael Transen, Tobias Pauli leder efter en spilmulighed. Og så sender Tobias Pauli den ud over banden og indslag til jeres pris. Og Patrick Gisby frækt prøver at gå udenom Emil Dam, men der er altså Emil Dam altså for hurtigt til ham. Og der stod Patrick Kisby, eller Patrick Wittrock, helt fri. Godt set af Dennis Sørensen, men Patrick Kisby vinder den på i slottet og spiller tilbage til Dennis Sørensen, som finder Michael Transl, som så finder Patrick Wittrock, som trækker ind over, men der kommer Ronny Gunnarsen altså ind og får brudt. Og Michael Transl bryder igen,
og ser, at han kører til Gisby, og så får han altså 2-1. Flot, flot. Ja. Og det er et mål, der starter ved Michael Transen, som får brudt ved midten, og finder altså Patrick Gisby med baghånden, og så er der, smækker han den resolut ind. Det er rigtig godt set af Michael Transen inde på midten der. Godt. Kant af Patrick Gisby inde på midten, som sætter den flot op i hjørnet. Til 2-1 efter 8 minutter. Patrick Gisby viser sin skarphed igen. Det er også tredje eller fjerde kamp, han scorer i. Christian Ligans var godt foretjekket. Og jeg fanger Thomas Jensen dybt ned på banen, egen banehalvdel. Valdemar Jarløv får vel flot rundt. Finder Christian Nikrans, som spiller tilbage til Valdemar Jarløv, og så smider han den desværre lige hen til Rasmus Christensen. Kommer tilbage og backchecker, man laver desværre en udvisning. Ikke fordi Valdemar Jarløv er kendt som den helt store bisse på en floorbane, men her fik han altså lavet 2 minutter. Og powerplay til jeres pris. Ja, han får lige slået lidt for højt op på staven og får ødelagt den en kontra, som René han sætter som en udvisning. Det er korrekt dømt. Og powerplay til jeres pris. Folk, vi skal holde øje med i det powerplay, det er nærmest kameraet nummer 15, Tony Jensen har, så hammer og skud. Så det bliver spændende at se, om de vil sætte ham op. Og han skyder lige benet på Dennis Søringsen, som lidt kan lægge den tilbage til Tobias Pauli, og så laver han en befri. Jamen, Patrick Gisby er helt fri, og Tony Jensen kommer ind og sætter sig igennem fysisk, og så har jeres pris bygget op i powerplayet igen. Afslutningen for nummer 16, Thomas Jensen. Går lige forbi målet. Flot lagt ind af Tony Jensen der, men der var ikke nogen til at samle op. Og så kan Dennis Høringsen trække bag mål og trække lidt tid. Så Patrick Gisby arbejder stenhold op foran. Og for absolut, og så kan Rungsted få skiftet ud i boksen, og det er vigtigt. Flot boksplay og 1 minut tilbage af powerplayet. Godt skærmet af, dækket af Christian Nikrans, nummer 47. Man kan se, at Tony Jensen han søger nummer 14, Rasmus Christensen, på bagerste stolpe. Christian Nikrans oversat sig, og så er der altså afslutning. Christian Sonne kommer på tværs. Fornuftigt spillet tilbage af William Meyer. Over til Christian Sonne, som har masser af tid. Lægger den langt op til Christian Nikrans. Flot, at Christian Nikrans har fået trukket ned bag mål og trukket tiden. 3 sekunder tilbage er undertallet for Rungsted. Valdemar Jarløv træder direkte ud på banen, og er direkte ind i jeres pris, spiller og får bolden med sig. Godt boxplay og Rungsted til at starte med kampen på. Ja, de forstod godt tilbage og får afventet jeres pris rigtig fint og slår til på de rigtige tidspunkter. Spiller den flot rundt i egen zone, og Rungsted løber lidt forgæves efter bolden. Og en høj stav af nummer 18, Brian Hansen.
og den var der til at se. Tony anser den helt korrekt. Og han gemmer Rune Køber staven bag sig, da han løber forbi. Patrick Kisby samler op nede i hjørnet. Godt presset af Emil Dam. Og frislag til Rungsted. En løs bold, der var ved at komme ind til Patrick Kisby der. Og så er der frislag til jeres pris. Kisby, han er lidt utilfreds med det frislag der. Ja, der var vist ikke så meget at sige til den. Dennis Høringsen prøver så at breake på midten. Philip Smith kommer fint ud der. Tobias Bagli får trukket hele vejen over midten og sender skud sted. Michael Tranesen modtager den og sætter den direkte over til Tobias Bagli. Desværre taber han den til Thomas Jensen, som får spillet den videre til Lukas Godfredsen. Patrick Vitruk med en reddende stav. Patrick Kisby. Men Patrick Kisby falder desværre for Rungsted og bliver kun til et frislag. Det var jeres pris heldige. Christian Sønnesø og William Meyer lige får taget et skridt for meget. Christian Sønne er bruger betyden rigtig fornuftigt her, trækker ned til helt ned til mål. Der er en fejlaflevering der, og så står der altså 2-2. Henrik Faneø får smidt den ind i en fejlaflevering for Christian Sønne, ser jeg ud til. Og så smider han den ned i det lange hjørne for Philip Smith. Ærgerligt for Rungsted, men godt for jeres pris. 2-2. Ja, Philip Smith er overhovedet ikke klar på den afslutning, der kommer der. Han havde forventet, at William Meyer inde i midten, han havde taget den jo. Rigtig ærgerligt for Rungsted. Patrick Kisby arbejder hårdt op foran her. Søsten træder hurtigt, men Nikolaj Mundsson kommer i vejen. Trækker ned bag jeres prises eget mål og kan bygge op igen. Tobias Pauli bruger flot det, og det er det, som jeres pris gerne vil. De vil gerne lægge de her lange afleveringer. Fylde Smidt med en fin aflevering. Philip lidt utilfreds med jeres pris nummer 18. Brian Hansen mener, at han går ind og slår om lidt. Altid bevægelig Christian Nikrantz, det er utroligt at se. Nikrantz, som også lige er udtaget til U19-landsholdet. Ja, sammen med Rungsted, hvad kan man kalde tredje keeper på førsteholdet, William De Boer, som de to redninger af Philip Smith. Ja, det er lang tid siden, vi har haft landsholdsspillere i Rungsted-regi, så det er da rigtig flot at få to så unge spillere ind nu.
Emil Dam kommer smart på tværs der og får presset bolden ned i Rungsted-zonen. Peter Gormsen får skærmet godt af der. Godt spillet Christian Sønder op til Peter Gormsen igen. Christian Nikrans driver ned. Christian Sønder skyder langt udefra. Skuddet går tæt forbi mål, og begge hold skifter ud. Indslag til Rungsted i Aspris' ende. Spillet 5 minutter i første periode. Ser lige skuddet her. Lige forbi stolpen. Så kigger Philip Patekivi. Ej, det er utroligt, han står helt alene derinde, og så står den altså 3-2. Flot fundet af Patekivitok ude i hjørnet. Han står og kigger og kigger, og ingen i Aspris mennesker går til ham. Og så står Patekivi helt fri. Sætter han resolut helt op i hjørnet. Det er rigtig godt, at han ender Patekivi der. Ja, det er rigtig flot. Og også skidt opdækning af Aspris, at de lader ham stå så fri helt op i toppen af slottet. Og Valdemar Jarlo bliver vist væk fra face-off-pletten, da han ikke hører efter, hvad Tony han siger. Så er det Peter Gormsen, der skulle tage den, og det er altså ikke en specialitet. Tony Jensen, han får trampet godt igennem. Rungsted forsvarer drivlig gæk, og så får han sendt en skud. Men desværre for ham og Jaspris bliver den rettet af og sendt ud over. Og der kan man så se, at Tony Jensen, han har liga-erfaring og ved godt, hvor målet står henne. Uanset hvor den vej, han vender. Gunnarsen får sendt et skud langt forbi mål og indslag til Rungsted. Fire minutter tilbage af første periode. Så noget begge hold skal snakke om, når de kommer ud til pause. Hvad vil du så sige der, det, Kasper? Ja, men for jeres pris vedkommende, synes jeg, at de skal være mere præcise, når de kommer op foran mål. De har rigtig mange skud på mål. Rigtig mange skud ved siden af. Ja, lige præcis. De har rigtig mange afslutninger op på den anden, på Rungsteds banehalvdel. Men de får simpelthen ikke ramt målet på rigtig mange af dem. Og jeg tror sagtens, at hvis de fik flere bolde mod, så ville der være større chance for flere mål. Og så få strammet op forsvarsmæssigt. To af målene kommer helt ind i slottet. Ja, bestemt. Fri Patrick Kisby flot og nemt kan lægge dem ind. Og det er helt klart noget, de skal stramme op på, og nok vil tale om, til det går til pause. Kæmpe slagskud af Peter Gormsen, der får sendt afsted. Er det en rigtig gammel bak, det der? Kun tunge slagskud fra midterlinjen af. Jeg tror aldrig, jeg har set dem skyde anderledes. Jeg tror ikke, der er flere skud i repertoiret, end det tunge slagskud der. Nej, det... Men når så rager mål, så sidder den som regel også rigtig flot. Det gør den rigtig. Det er helt rigtigt. Jaspris presser Christian Sønne, han ligger tilbage til Peter Gormsen. Ser Valdemar Jarlø over på venstre siden. Valdemar Jarlø prøver at se Christian Sønne modsat. Men bliver stoppet af Jaspris. Og begge hold får skiftet ud. Patrick Kisby har vundet den, men heldigvis for jeres pris for Emil Dam ruttet op. Og ellers en helt fri Patrick Kisby med den.
Der er helt korrekt dømt her, Tony Johansson, der ser et ukorrekt slag. Philip Schmidt med en redning. Og Rungsted kan bygge op ved Michael Tranzen og Tobias Pauli. Og den var altså læst, Petr Vitor der. Godt set af Ronny Gundersen. Spiller over til Emil Dam, og så ligger han den lige i staven på Tobias Pauli. Sidste minut af første periode. Christian Sonne får brugt rigtig godt, og så får han skudt, men han skyder desværre over. Flot brugt af Christian Sonne med den læser, spiller rigtig flot der, og kommer frem til en fin afslutning. Ja, det må man sige. Det er nok der masser af erfaring, der er god til at læse det, og så har han en fantastisk acceleration, når han endelig får sat sine ben i gang. Så. Farlig blindpasse, Nikrans, men heldig skader mig Christian Sonne sammen op. Får lagt den lige ind i Christian Andersen. Så skal man hjem af. Godt komme ud af Philip Schmidt der, for taget chancen væk fra Tony Jensen. Og det er nogle chancer, man ikke skal give væk her. Vi er et minut tilbage, men fører med et mål. Man skal bare ud til pausen, og så få snakket om tingene. Der er ingen grund til at give nogle chancer væk. Nej, det er lidt forhastet afslutning. Forhastet spilning. Aflevering, der lige fik udlagt det der. Rungsted havde ellers et rigtig godt angreb, hvor den blev kommet skudt mål og blev flyttet godt rundt. Og men det med Jarlow presser lige her de sidste 10 sekunder. Tre sekunder tilbage. Jesper så har han lige en sidste mulighed, og inden første periode løber ud. Kommer til nummer 16. Tre to efter en noget rode første periode. Ja, det er. Jeg havde forventet lidt mere Rungsted på bolden, men det er jeres pris for at læse dem rigtig godt og for taget de. Ja, de lange pasninger og de gode pasninger, som normalt nok har været siddet meget mere i skeen for Rungstedspillerne, så vedkommende. 3-2, vi vender tilbage med anden periode om 9,5 minut.
Og velkommen tilbage til anden periode. Vi mangler stadig for jeres pris på banen af ukendte årsager. Rungsted er klar. Og så får jeres pris 2 minutter for ikke at være klar fra starten af. Og det kan man da ikke være helt tilfreds med som jeres pris træner. Nej, med, det... Med for sent op til kampstart, kan man næsten sige periodestart. Ja. Og det gratis powerplay til Rungsted. Det er ikke noget, jeg har set før. Det er første gang, jeg har oplevet det. Det er heller ikke noget, jeg har hørt, at man godt kan dømme for det, men jeg har aldrig set, at blive dømt for det. Man kunne godt se, at Rungsted havde travlt, da der var 15 sekunder tilbage med at få alle bolden ud af banen, og de kunne være klar til kamp. Det bliver Emil Dam, der skal sidde udvisningen for jeres pris. Det som kan være deres held, det er ret svært at gå kold ud og så starte med et powerplay. Men lad os se, hvordan det løber af staben her. Nu er vi i hvert fald klar med anden periode. Det er vi nu, hvor jeres priser er indfundet sig, både på banen og i boksen. Ja, det bliver spændende at se, hvordan Rungsted de klarer det. Powerplay, som ikke helt har fungeret for Rungsted. Men dog er der begyndt at komme bedre takter her de sidste par kampe mod Vallensbæk. Så det bliver spændende at se, om de kan lukrere på det her. Ja, det er også noget, de har øget på. Dennis Søringsen med skud her. Der var en høj stav til. Der var der også til at se. Det var Rasmus Christensen. Man kan godt forstå, at de sætter ham på toppen. Tony Jensen siger, at han har en utrolig fart, og det er jo helt klart, at de skal udnytte. Ja, det er helt klart, det man skal udnytte i boxplay. Det er en, der kan løbe de eventuelle kontakter. Flot spillet af Dennis Høringsen og finder Patrick Vitrock inde på midten. Men jeres prisforsvar er på plads og laver et frislag. William Meyer tæt på... Først er skud for en passende ude for Dennis. Og der fik han da lov til at stå påfaldende meget fri. Ja, for den afstand, der skal med ramme målet. Ja, det... Og en fejlaflevering fra jeres prispiller. Heldigvis er målet på plads, men Patrick Vitrock er hurtigt over sin egen retur og får lagt den ind. Og så blev den udvisning altså dyr. Og Emil Dam kom ind på banen igen. Vi ser lige målet her, det... Han kommer skudt første gang, og så får slået den ind igen, da den ligger bag målmanden. Ja, det starter med en fejlholdværing for en af jeres prisspiller. Jeg så ikke lige, om det var, men det kan man ikke være tilfreds med. Og jeg håber, at jeres pris har fået det wake-up call, de skal have, og er klar til anden periode. Ja, det må man jo håbe. Og vi kan se, at Andreas Ritterfeldt og Bo Lykke Jensen er kommet ind. Og kører i kæde sammen med Christian Sonne. Ja, der rykker lidt rundt. Tobias Pauli. Jeg tror, at Christian Sonne går over til at spille med 3 bakker og 3 angrebskæder. Det havde han luftet lidt inden kampen, men han vil helst starte med 2 fulde kæder. Så alle mand i spil for Rungsted. Det kunne godt se ud som at nummer 84, Emil Dam, for jeres pris er skadet. Det ser ikke ud som om han skal deltage mere i den her kamp. Tobias Pauli rutineret for at vende rundt og skifte ud. Det
god tålmodighed i opbygningsspil for Michael Transler og Peter Gormsen. Venter på den helt rigtige aflevering. Kommer der, Christian Ikons kommer ned og bag med hul, finder Peter Gormsen igen. Og så skal han have nogen at arbejde med. Han bliver holdt godt fast af Brian Hansen og frislag til Rungsted. Og så er halvdelen af banen væltet. Ja. Det skal vi lige have samlet op. Valdemar Jarlow får lige hævet lidt for hårdt i banden, da han prøver at hive den tilbage, og så får den væltet helt vejen ned i den anden ende. Ja, men han er også stærk. Ja. Mikkel Transl forsøger, men bolden over mål og jeres pris indslag. Godt taget af Phil Smith, Sonny Jensen får lov til at vende rundt, og Peter Gormsen en smule afvendende der. Og det skal man altså ikke være over for ham, han får sendt et flot sted af stedet, men Philip Smith på plads. Ja, det er hurtige reaktioner af Philip Smith ind i kassen. Det... Og det har de også brug for, jeg synes han så lidt sløj ud ved det ene mål. Og de har også brug for, at han er skarp i dag. Fornuftige indgreb til at starte med. Så nu er han også kommet i gang. Det er så altså vigtigt for Rungsted. Fredrik Kisby får smidt den flot forbi og indslag til Rungsted. Godt se, Rungsted søger den ene 2 meters plads derinde foran jeres prismål. Jeg synes, de får lov til at fange mange boldene. Der er også kommet 2 mål derfra indtil videre, så hvorfor ikke bare fortsætte? Men det er altså helt klart noget, jeres pris skal få lukket ned for ellers så kommer det til at koste. Igen. Ja, det Der var lige ikke noget kommunikation mellem Tobias Paul og Phil Smith, men heldigvis for Rungsted for Phil Smith at redde bolden til sig. Sonne får bolden ud fra midt og lægger den på mål, hvor Bolle Jensen samler op. Og frislag til Andreas Ritterfeldt. Thomas Jensen laver frislag på Andreas Ritterfeldt. Jeres pris for at bytte runden. Farlig aflevering på tværs af Christian Sørens og Tobias Pauli. Andreas Ritterfeldt fornuftigt forventende tilbage til Michael Transl og Tobias Pauli får smidt med hjørnet til Poul Jensen, så får fint vendt rundt forbi Ronny Gundersen efter løbet til Christian Sørens, så får vendt pænt rundt. Spiller tilbage til Michael Transl. Stor tålmodighed i Rungsted opspillet her. Flot. Og så er der helt frit, og så er der altså scoret. Tobias Pauli på sidste Christian Sørens. Et flot, flot mål. Og der er vel en 15-20 afleveringer i det opspil, hvor Jas Pri står bare og kigger lidt. Ja, det den sidder bare helt op i kassen, den der. Det er det sjældne mål for Tobias Pauli, hvor den fik bare en over armen, den der. Utrolig flot. Han laver ikke så mange mål, men det her, det var da en til scrapbogen. Det må man sige. Det kan være, at du kan klippe det ud til ham, så han kan se det på loop. Det kan vi sikkert godt finde ud af. Det tror jeg, man sætter pris på. Det tror jeg også. Det virker lidt som om, at jeres pris de, blev lidt chokket med den udvisning og målet til 4-2. Nej. Lidt haster hurtigt med bolden. Det. Ja, så modsat Rungsted, så spiller med stor tålmodighed, holder bolden i egne rækker og spiller bredt. Dog her fra Michael Trans lige lidt for hurtigt afleveringer. Valdemar Jarlow var ikke klar på det. Nikolaj Mundsund jagter nede i hjørnet. Næsten træffet en virkelig meget med at få skort. Han må godt blive så afvendende udvisning til Nikolaj Mundsund for ugrøjslag.
Rungsted trækker keeperen, så en ekstra markspiller på plads. Og det er i hvert fald noget, Jas Pris ikke bruger for lige nu. Vi kan se, at Jas Pris anden målmand, Frank Satine, han har varmet op, og Monique, han kunne finde på at komme på banen. Patrick Vistok har den i hjørnet, og finder William Meyer det modsatte hjørne. Og den har Brian Hansen læst. Det var indgang nummer 37, det var Martin Bakke, der får udvisningen for Jas Pris af. Martin Bakke, som Tony Jensen udtaler, er en stor profil, men han får også her 2 minutter for ugræs slag. Koste jo før, da Jas Pris fik en udvisning. Det bliver spændende at se, den koster igen. Jeg synes, man kan se, at Christian Sonne er i spilhumør i dag. Og flot fundet William Meyer der. Og så er der altså Christian Nikrans, han finder på siden, og så er Christian Sonne. Spiller den flot rundt her. Det bliver presset godt, og man får alligevel spillet den rigtig flot rundt. Og Jas Pris har skiftet keeper ud af nummer 1. Mathias Godfredsen er gået, og ind af nummer 69, Frank Cetina er kommet. Og det er jo også noget, der kan ruske op i et hold. Ligesom sige, nu kommer jeg altså i gang, drenge. Det er jo ikke meget, Mathias Godfredsen har kunne gøre ved de mål, som Rungsted har lavet. Nej, det... Det er absolut ikke hans skyld. Hvad er det ene, så er det opdækningsfejl, eller så nogle fejlpas, som har gjort, at det har været... Alt for nemt for Rungsted at score. Flot spillet af Dennis Jørgensen til Patrick Vitrock, og så står den altså 6-2. Ja, den står 6-2 til Rungsted. Det er rigtig godt spillet af Dennis Jørgensen her. Se målet her, hvor den bliver spillet fint på tværs over til Patrick Vitrock, der skyder første gang på den. Flot mål og flot powerplay, og det kunne være, at Jas Pris skulle tage en timeout og finde ud af, hvor de blev af ude i det omklædningsrum der. Ja, det er og vi er næsten halvvejs i kampen, og 6-2, selvfølgelig er det lang vej. Meget floorball, der stadig skal spilles. Men det er ikke fordi, de ligger i Jas Pris' spil, at det lurer på at komme back. Nej, overhovedet ikke. Andreas Ritterfeldt laver her frislag for Uruguays flag. Vi kan se, at Rungsted er gået en lille smule tilbage. Lidt mere afvendende nu. Valdemar Jarløv er kommet ind i stedet for i kæden sammen med Andreas Ritterfeldt og Bo Lykke. Der er Valdemar Jarløv kommet ind i stedet for Sonne. Ja, jeg tror det er fordi, at Sonne lige har spillet powerplay. Det kunne være, at han lige tager et skift derfra. Det er selvfølgelig muligt. Og hvad skal Jas Pris gøre her? Nu kan jeg se, at de går op og forechecker, men er det nok? Nej, fordi sådan som jeg ser det, så tror de meget... De stiller sig op til målet, men der er ikke nogen, der rigtig sådan tør at gøre noget ved det. Nu når Rungsted får vendt... Det er meget stille stående Jas Pris, og det er jo nemt at smide boldene forbi dem. Ja, det... Det hjælper selvfølgelig ikke på deres defensive, at Emil Dammer går ud. Det er et kæmpe tab. Ja, bestemt. Peter Gormsen rutineret for smidt den ned og for
vente rundt, så Rungsted kan bygge op igen. Ellers presser Lukas Godfredsen, som træner Tony Jensen har udtalt, at han har en stor fremtid foran sig. Han har et stort løbpensum. En spændende spiller at følge fremtiden for jeres pris. Den i Sørensen bliver taklet af Anders Dolling. Rasmus Christensen får vendt godt rundt. Så. Peter Gormsen lidt alene med en mål der. Får den igen. Ritterfeldt kommer godt tilbage og er lige ved at tabe den, men får rullet sig op. Nu kan vi se, at Christian Sønne er kommet ind sammen med Andreas Ritterfeldt. Fylde skidt med endnu en fin redning. En spids vinkel fra Ronny Gundersen, men Fylde går på plads. Et frislag til jeres pris. Ligesom der kommer lidt mere bid i jeres pris her inden for de sidste par minutter efter 6-2-målet. Og så laver de en fejlagtig udskiftning og har 6 mand på banen, så det koster også skidt af jeres pris. Og ja, det virker ikke som om, at de er kommet. Nu kan vi se, at Tony Jensen over på bænken, han viser til, at han også var en time-out nu. Ja, der skal også styre på tropperne. Det har været ultrasløset de første 10 minutter, og det har altså kostet 3 mål, og nu udvisning nummer 3. Og det bliver nummer 18, Brian Hansen, der skal sidde udvisning for jeres pris. Og jeres pris har taget time-out. Hvad tror du, Tony Jensen siger til sin spiller over på bænken? Jamen, jeg tror, han vil have mere disciplin. Han vil have, at de skal være meget mere kontant, når de går til dem. Og i stedet for, at de er meget hænger langt efter at få lavet nogle dumme udvisninger og få givet Rungsted alt for meget at spille på den måde. Ja, vi er halvvejs i kampen, og det er bagud 6-2. Hvad midler har man her? Kan man toppe kæderne, eller hvad vil man gøre? Ja, det er jo først og fremmest svært, når man får udvisninger og skal spille i boxplay hele tiden. Men man kan jo prøve en hel del ting med at kunne lave noget pres og få noget mere ro i sit spil, når man endelig har bolden. I stedet for at lave en masse stressafleveringer. Samme powerplay-formation som sidst, Rungsted stiller med. Og det må man sige, det har lavet 2 mål indtil aften, så skal vi se, om vi kan gøre det til 3. Christian Nygren spiller en fornuftigt tilbage til Patrick Wittruk, som har hurtigt kort har taget bakpladsen på Christian Sønne. Godt spillet. Utrolig hurtig boldomgang der, og så Christian Patrick Wittruk med et skud på stolpen, men højst dag korrekt set af dommeren. Ja, det skulle have været en høj befrier, men ned på Rungsteds banehalvdel kom den der. Godt, så kan Rungsted bygge op i powerplay igen. Det, som imponerer mig ved Rungsteds powerplay i dag, det er den hurtige boldomgang. Afleveringen sidder første gang, og kan vi se, det er rart igen, at se. Christian Nikrans er flot for sent Daniel Søringsen på den modsatte side. Flot foretjekket af Rasmus Christensen. Det er en utrolig fart, han kommer med. Utrolig fart, og han får hævet nogle dyrebare sekunder ud af Rungsted powerplay. Flot.
30 sekunder tilbage af udvisningen. William Meyer med et skud på kanten og går over mål. Så skal vi altså passe på Rungsted. Det var Mark Jørgensby, der næsten ved at komme alene igennem. Christian Sønne med en afslutning. Lige fødderne på jazzpris nummer 24. Altså Vitor med en afslutning lige over mål. Sidde som at jazzpris overlever det her boxplay. Og det er jo også noget, de har brug for. Lidt selvtillid i boxplayet og lidt selvtillid til truppen og for at kunne komme tilbage. Mikkel Transen ligger ikke helt... ikke helt konsekvent nok med den bold der, men heldigvis bliver det ikke noget for Rungsted. Jeres pris er fuldtallige. Rungsted presser højt nu. Det får jeg så smider Ronny Gundersen nu ikke, og så kan Mikkel Transen samle op, og Rungsted kan bygge stille og roligt op. Det er hurtigt ud af sin mål. Følger Smidt, han får sprællet lidt rundt om målet derinde. Ritterfeldt får heldigvis rullet op. Og så får han en udvisning, 2 minutter for fastholdning. En dum udvisning, det er ikke en kontra, man selv skaber, og man skal lave en udvisning. Nej, men han prøver at holde jeres prisspillerne, holde dem væk fra sig selv, sådan, så han kan trække den rundt i baghånden, men korrekt set ser Tony, at han holder fast i ham i stedet for at bare holde ham væk, men han bruger hånden til at holde i ham. Og så jeres pris bagplay for anden gang i kampen. Thomas Jensen, så kom skud for Tony Jensen. Og Rasmus Christensen får samlet op og smidt tilbage til Lukas Godfredsen. Som tager han lige benene på Peter Gormsen, så kan Patrick Kisby trække tiden lidt. Det får meget godt at prøve at trække ind på vores bold, men... Ja, flot hold der, Patrick Kisby. Fik det ud af, at han skulle. Det er lige rettet af på vejen, med heldigvis er Philip Schmidt på plads. Smart af Michael Transl og fornuftigt. 40 sekunder tilbage af Rungsteds powerplay. Og Tony Jensen trækker ind, og så trykker han af. Og der er retur for Philip Schmidt, men han har den mellem benene. Mark Jønsby, der prøver at samle op. Og så laver han en kanon aflevering til Dennis Søringsen, men Francettini på plads også. Så kommer Mark Jønsby igen. Man kan høre, at Dennis ærger så meget over, at han ikke fik score på den. Ja, et flot udkast af Philip, godt set. Så. Men også godt trukket af Francettini. Venter til sidste øjeblik med sit udfald, og så er der altså lukket af. Pauli prøver at lægge den langt til Valdemar.
Valdemar får ikke lige løbet et rigtigt tidspunkt, så. Og Rungsted er fuldtøjlig. Lukas Godfredsen med skudmål og en retur for Philip Schmidt. Og så kan Christian Nygren samle op. Bliver presset ud af Thomas Jensen. Og frislag til Rungsted. Spiers Pauli prøver ud for distancen. Ja, han har fået blod på tanden efter sit mål. Ja, det forstår man godt. Den sad jo også rimelig godt. Så man kunne se, at man ikke kunne lave nogle flere af dem. Jo. Smart af Peter Gormsen lige trække lidt ned og tage nogle sekunder. Og så skal Philip Schmidt ud komme ud. God redning der. Jeres pris, Rasmus Christensen, ligger og ømmer sig, og jeres pris appellerer for, at der skulle have været udvisning, måske lade straffe, og så smider Peter Gormsen ud af banen. Se her, hvad der er, der sker. Philip Schmidt kommer hoppen ud og... Ja, det er det vel lige gode om. Han laver højstav og får ramt Philip Schmidt, og han får ramt ham, så... Ingen udvisning og... Indslag til jeres pris. Må ikke de give den tilbage til Rungsted for fair play? Og det gør de. Utrolig meget plads, de får der, og Anders Dolling kommer på tværs af afslutningen for Patrick Vitrok. Brian Hansen fører den op for siden, men Peter Gormsen har fulgt ham helt til dørs. Ronny Gunnarsen. Skal han forsøge sig lige i ryggen på Patrick Vitok, hvor den er blevet en 2-1. Og så bliver det en 3-3 i stedet for. Dennis Sørensen trækker den op for at vende rundt. Og smelter tilbage til Peter Gormsen. Fornuftigt spillet af Peter Gormsen. I stedet for at prøve at trække frem, så... Det forbilske forsvarsspil for jeres pris af, at de får smidt den hurtigt væk. Og så får den altså lige i hovedet igen. Ronny Gunnarsen ser Brian Hattesen helt alene, men han kikser. Og så må han starte fra hjørnet af, hvor Andreas Ritterfeldt kommer ned for at dække op. Og så kommer Patrick Gisby ind og får dækket. Ja, Patrick Gisby. To og et halvt minutter tilbage i anden periode. 6-2 til Rungsted. Og det kan de ikke være utilfreds med. Nej, bestemt ikke. Det klart, det som Rungsted havde håbet på, det er en sejr i dag, men man var godt klar over, at det godt kunne blive tæt. En løbeduel mellem Brian Hansen og Mikkel Transel, og den fanger Brian Hansen, men Philip Schmidt er på plads. God redning af Philip. Lidt notch i lange spillet af Mikkel Transel. Ja, Philip Schmidt er livlinje i målet i dag. Det, og Mark Jønsby med en udvisning, så lader noget tilbage at ønske. Det ved han også godt selv. Ryster lidt på hovedet. Ikke helt tilfreds med hans spil i dag. Valdemar Jarlov med meget plads. Finder Christian Nikrans, som prøver at frække og lægge den til Jarlov igen. Men Lukas Godfredsen prøver at trække op langs venstre side og få sendt skud afsted. Og forbi målet. God aktion af Lukas Godfredsen. Pauli prøver at finde Christian Nikrans.
stor chance til Mark Jønsby, men desværre får ham lige forbi. Krasnikans forventer for bolden med sig. Det presser Lukas Godfredsen, og så er der frislag til Rungsted, og Rungsted får skiftet ud. Får skiftet den ældre kæde ind, kan man sige, med, i forhold til de tre andre der. Se om de kan få eksekveret det. Så bliver spaglet på igen. Altså Kisby får samlet flot op. Første af til Rungsted i hjørnet. Og den kunne Patrick Vito godt have tænkt sig at hugge til første gang, men han får vendt rundt alligevel. Og han er virkelig i spillumør i dag. De små, snævre vendinger. Han prøver virkelig. Og så er der næsten en gratis chance til Patrick Kisby, men skarpheden, som han der var på de første to mål, mangler lidt nu. Ja, vi kan lige se den her igen. Han ærgerlig, han ikke får sat den her. Det her. Han har lige alt den plads, som han skal bruge. Det... Jeg synes, at jeres pris står lidt på flade fødder og kigger lidt meget bold lige nu. Og det er helt klart noget, de skal ud og rette op på i pausen. Jeg synes, Rungstedangriberne får brudt bolden her, det er alle vejene. Flot dæk op af Peter Gormsen der, kommer først på den og får vendt rundt, og så kan Patrick Kisby vende den. Leder efter Patrick Vitrock. Smart kommer uden om Ronny Gunnarsen, men Fangsatine er på plads. Og frislag til jeres pris. Ja, med 10 sekunder tilbage. Og tiden løber ud for anden periode. Det bliver spændende at se om jeres pris finder sig selv ude i omklædningsrummet og kommer til tiden til tredje periode. Det, ja, det og, kan man jo håbe. Og om Rungsted kan holde kadancen op, og lad os se, hvilken kamp det bliver i tredje periode. Det bliver i hvert fald svært for jeres pris at komme tilbage. Der skal i hvert fald helt andre boller på suppen for næste periode start af. Så det bliver spændende. Vi ses igen om 9 minutter.
Velkommen tilbage til tredje periode. Vi starter om små 30 sekunder. Og stemme jer for jeres pris og holder for hjemme med jeres pris, så kan vi da til info sige, at de ikke har forladt hallen mellem anden og tredje periode, så de er i hvert fald sikre på at være klar for start nu. Hvis man lige er tunet ind, så henviser jeg til den pussy episode mellem første og anden periode. Rungsted er klar til at spille for anden periode start, men jeres pris kommer slendrende ind, og så får de altså 2 minutter for ikke at være klar. Og det udnyttede Rungsted til at udbygge føringen til 4-2. Andreas Ritterfeldt og Lukas Godfredsen ved face-offen, som så sætter tredje periode i gang. Og den mener Andreas Ritterfeldt. Der bliver Christian Nikrans, der kendte godt af Tony Jensen, og det giver altså 2 minutter. Og måske ikke lige den start, som Jas Pris havde ønsket sig, men altså 2 minutter til Tony Jensen for hårdt spil, og Rungsted på oplæg en gang til. Ja, det kan man sige. Det er næsten fra en hverdagskost for Rungsted, det er på oplæg mindst en gang i perioden. Det er på den start, Jas Pris havde håbet på at få. Christian Sonne og Dennis Høringsen lader den rulle fint frem og tilbage imellem sig. Ja, det er Patrick Kisby, der er kommet ind i powerplay-formationen i stedet for Patrick Wittrock. Ja, Patrick Wittrock, han har taget overtræksblues på, så jeg tror, han er enten en skade, eller så sidder han over her i tredje periode. Og Christian Nikrans så erstatter ham i powerplay. For afslutning og for at samle selv op, så man ikke skal bygge helt op igen. Rungsted forbedrede rigtig bolden rigtig godt rundt her. For målmanden derinde til at... Øj, et ordentligt skud fra Christian Sonne på overliggeren. Flot skud af Christian. Og så kan han nu tage den igen, og så skal han til Christian Nikrans. Nikrans tilbage til Christian Sonne. Sonne finder William Meyer, som sender Dennis Høringsen. Flot boldomgang, men Ronny Gundersen får brugt så den 2-1 og kommer alene der, men uheldigvis løber det lige mellem benene på ham. Godt brugt af jeres pris, og så sætter Rasmus Christen sig fuldt galop, og så følger Ronny Gundersen med, men uheldigvis for dem, så bliver den sidste aflevering desværre uskarp. 20 sekunder igen af powerplay. Og så skyder Christian Sonne den i mål. Afventer lidt, ser hullet, og så er Frank Satine altså chanceløs. 7-2 til Rungsted. Ja, det er rigtig flot, så den er Christian Sonne her, der står og venter. Og så... Ja, han venter og venter. Og så skyder han. Så ser han simpelthen bare, at der ser han hullet inde lige over benene på målmanden. Det er flot til den her Christian Sonne. Fornuftigt spillet af Peter Gormsen der, og Valdemar Jarløv kan skyde til Christian Nikrans op bag mål. Får den retur, Valdemar Jarløv. Jeg kan se, at Poul Lykke Jensen er gået ned som bak. Og Poul Lykke tøver lidt, og så kan Rasmus Christensen altså fange den og sætte den op til Mark Jønsby, som ruller hele vejen rundt og får... Og så får Rungsted en 2-minutters udvikling for gentagende slag.
Og den sidste mand på slagene, det bliver Andreas Ritterfeldt, så han kommer til at se udvisning. Og Jes Pris powerplay, og det er vel nu, hvis man skal gøre sig forhåbninger om et comeback af en art. Ja, det må man sige. Det skal i hvert fald være nu, eller i hvert fald inden halvvejs i perioden, vil jeg sige. Så derefter må man vel næsten sige bagud med 5 der, så... Og se, at Lukas Godfredsen er gået ud på toppen, i stedet for at Tony Jensen tager den med Thomas Jensen og Mark Jønsby på siderne. Så det bliver spændende at se, om de får held med den her powerplay-formation. For dækket godt af fra skuddet der på Martin Bakke. Så kan Rungsted lave en befri, og Tony Jensen ved SP skal bygge op igen. Det er et lumt skud for Thomas Jensen, men heldigvis så er Philip Schmidt på plads. Michael Transen ser Dennis Sørensen, og bliver spillet bredt, og så ser han Patrick Gisby. Og Tony Jensen får taklet, og så er der altså en 3-2. Og får spillet den over til, heldigvis får Rungsted den over mål. Det er sådan en fræk afslutning af Rasmus Christensen. Desværre uden præcision. Tungt skud for Tony Jensen og en reducering til 7-3. Det var jo næsten, hvad man som jeres prisspiller havde håbet på her i powerplayet. De er også gået væk fra at spille med en mand på toppen og så at spille 2-2 i stedet for. Ja, det kan man jo... Hvor man håber, det er, det er vejen frem så. Det kan i hvert fald pole, og 16 minutter tilbage af tredje periode. Men det må jeg aldrig få bolden her, Peter Gormsen. Prøve at få den frem. Det var ikke jeres pris for tre. Philip Schmidt på plads, og Mark Jønsby over turen, men uheldigvis. Uskarp. Time-out til Rungsted. Der blev råbt og skræd lidt her efter målet. Ja, jeg tror, at folk af Rungsted-spillerne der begyndte at stresse med bolden og lavede et dumt frislag midt på banen. Jeg tror, Christian Sønder, han skal fortælle spillerne, at de skal tage lidt mål nu her. Lad være med at lukke jeres pris for meget ind i kampen. Ja. Helt sikkert, de skal ind og have ro på tropperne, og jeres pris skal jo bare ind og fortsætte det spil, de har vist de sidste par minutter. Jeg tror, jeres pris kommer rigtig højt nu her. Gået meget højt op, men så skal man også følge med bagud, og en flot redning af Frank Stettine. Og så er der udvisning til Christian Andersen, 2 minutter for ukorrekt slag. Og det kommer også af, at de går højt, men de følger ikke med vingerne i løbet, og så kan Patrick Kisby løbe forbi, og så trækker han sådan en udvisning. Ja, Patrick Kisby får løbet rigtig flot op, helt op fra midten, og får drevet den hele vejen rundt, og får trukket et frislag for efterfølgende udvisning. Og jeres pris lige glemt at putte en spiller på banen. Mange elementære fejl, det begår i dag, det er lidt mærkeligt. Om de allerede er gået lidt på weekend. Sådan,
sagde der Patrick Kisby. Det var gået hele vejen igennem, men Thomas Jensen får blokeret ind foran mål og får smitten befri, og Rungsted skal bygge op igen. Christian Sjønne finder Christian Nikrans. Så lister Dennis Sørensen ind i midten, men Nikrans vælger at spille til Meyer. Spiller til Høringsen igen, spiller til Sonne og får den retur. Det var den svære aflevering for Dennis. Der var langt over, og Tony Jensen kan brøde. Men heldigvis så er Patrick Kisby også vågen, og han får driblet hele vejen ind og får en afslutning i stedet, men Frank Stettine er på plads. Utroligt, han får lov til at gå hele vejen, men udkastet er lavet en spære ønske, og så er der altså en 4 mod 3. Sekunder tilbage af udvisningen. Godt vendt af William Meyer der. En kæmpe chance, Dennis Høringsen, og Christian Sonne sætter ham flot op på bagerste stolpe, men han får sendt den forbi, og så kan Jas Pri slå kontra. Thomas Jensen får flot løbet rundt og får noget ro på og kan bygge stille og roligt op igen. Flot dækker op af Peter Gormsen. Det har fuldstændig styr på Rasmus Christensen. Og så kommer Lukas Godfredsen med godt skud, og Philip Smith er på plads. Valdemar Jarlow får mistrammet bolden op på midten, og så kan Lukas Godfredsen godt trække ned og få sendt et skud afsted på Smith. Godt opset af den unge jeres spiller. Godt brudt af Ronny Gundersen der. Heldigvis så mister han den igen til Peter Gormsen, så får en chance til for at bygge op. Han råber på bevægelse, Peter Gormsen, og det kan man da godt forstå. Man mangler lidt bevægelse, som der var i anden periode. Og heldigvis for Andreas Ritterfeldt, hvor der får et frislag, for han fik ellers sendt bolden i mål. Rungsted ikke kan få dækket ordentligt op her. Det Jas Pris presser rigtig højt nu her. Jamen det er smart af Rungsted. Jas Pris går og presser højt med to mand, mens spiller den lidt imellem dem. Og det er altså ikke vejen frem for Jas Pris. Hvis man presser, så skal man gøre det med hele holdet, for ellers så får man ikke noget af det. Dennis Høgsen han taber den, men han har lige fået vundet den tilbage, og så får Patrick Kisby den. Og han skyder lige benet på Ronny Gunnarsen, og så får han den tilbage igen. Men Frank Cetina er på plads. Flot bakspiller Ronny Gundersen, men Patrick Kisby får vundet den tilbage. Og så er det en 3-3, som bliver til en 2-1. Mark Jønsby han kigger op, men Michael Transen kommer på tværs og får brudt. Godt brudt af Michael Transen der. Tobias Pauli med to mand. Det er jo lidt problemer med en hopbold, men han får sendt den rundt om mål alligevel til Michael Transel. Flot af Tobias Pauli. Tobias Pauli der. Op til Patrick Kisby. Og så Patrick Kisby finder Dennis Sørensen. Så finder Christian Sørne. Så finder Michael Transel. Og der troede nogen ind i halen, der var mål, men den gik i siden af og rullede rundt bagom. Og det bliver også lidt pænt nu for Rungsted af. Og så flot træk af Rasmus Christensen forbi Christian Sørne, og så er der altså 1-0, og så buller Philip Smith ud i ham, og så skyder han, tvinger ham til at skyde forbi. Lidt med is i maven, skulle han bare trukket en messer og lagt den ind i tom mål. Ja, det... Men det er selvfølgelig nemt at sige, når man har et splitsekund til at beslutte sig i. Lige præcis. Det... Man skal jo tage nogle beslutninger ude på banen, hvor man ikke har nogen
Og han har næsten ikke noget tid til det. Godt spiller, Valdemar Jarløv. Der spiller simpelthen rundt med Frank Stettina på plads, så kaster han så ud i den. Og han er ikke på plads nu, Valdemar Jarløv, han sender den desværre forbi mål. Halvvejs i tredje periode. 7-3 til Rungsted. Men noget rodet her de sidste 3-4 minutter. Spillet bølger lidt frem og tilbage. Chancer i begge ender. Men begge hold har deres målmænd og tanker for at det ikke se værre ud på tavlen. Det kunne sagtens se meget værre ud nu her. Det Peter Gormsen får et skud lige i hovedet og lader sig skifte ud. Jeres pris frislag nede på Rungsteds banehalvdel. Lynhurtigt 2-1, Patrick Kisby og Patrick Christian med, som får, bliver taklet af Ronny Gundersen. Flot kommer tilbage, Ronny, som stadig jagter Christian Sonne, og så får Sonne et frislag. Flot bakspil af Ronny Gundersen. Utrolig fart, han kommer tilbage med. Det er godt kommet tilbage, og Christian Sonne og Dennis, der ellers... Christian Sonne og Patrick Kisby, der kom godt afsted til. Fejl aflevering for Mark Jønsby, og så kan Christian Sonne samle op, men nu heldigvis. Og så får Rasmus Christensen i stedet, og så har han altså den fornødne selvtillid og får trukket forbi Patrick, eller Philip Kisby, som kommer stormen ud igen. Og denne gang Gette Pote. Ja, det må man sige. Det går godt op og fanger jeres pris der, at det ved, at Philip han løber ud i den. Og 7-4 til Rungsted, og nu, ja, der er 9 minutter tilbage. Alting kan lade sig gøre i floorball. 9 minutter er lang tid. Og med sådan som spillet har været de sidste 5 minutter, så har det helt klart været på jeres prises præmisser. Rungsted ikke helt fundet tilbage til det, som gjorde dem så gode i anden periode ved at spille den brænder her tålmodighed. Pelle Gormsen får brugt den flot på midten der, og så får den vendt rundt, og så kommer der et skud. Og Valdemar William Meyer får søger Valdemar Jarløv på den modsatte stolpe, men desværre kommer han ikke igennem. Og så kan Tony Jensen runde Bo Lykke Jensen. Smider en baghåndspasning ind mod Niklas Fransen, og så er der skudder igen. Var det Lukas Godfredsen, der scorede? Ja, jeg tror, han får styret inden for en mål. Det... Og så lever kampen da det allerhøjeste. Vi ser det her, han smider den ind foran, og så står han derinde. Bare slår til den en gang, og så sidder den simpelthen bare inde bag Philip Smith ind i målet. Det... Flot spillet jeres pris, og skidt spillet af Rungsted. Jeg kunne også se, at Philip Smith han blev noget tosset over det dårlige forsvarsspil. Og der er kompetabelt foran med 4 mål, så er man altså kun foran med 2, og nu er der altså kun 8 minutter tilbage af kampen. Og hvis jeg sagde, at alting kunne lade sig gøre i floorball før, så kan det allerhøjeste grad lade sig gøre nu, og Patrick Gisby med en kæmpe chance med at smide den forbi. Er det lidt gummiben, vi ser fra Rungsted nu, eller hvordan? Jamen, det man kan godt se sådan ud, at efter at de har været så meget foran og har styret så meget spil, at det går hen i, at de bliver trætte og simpelthen ikke får spillet sådan, som de gerne ville. Og Mikkel Transen fejler, så er der en udvisning til Rungsted. Tobias Pauli får 2 minutter. Og en gylden mulighed for jeres pris til at komme tilbage i kampen her.
kun to mål op, og... Ja, det skal være nu, hvis jeres pris de skal slå til. Det er, der har stået jeres pris på alt de sidste 4-5 minutter. Så trods for, at Rungsted har kæmpe chancer, så virker de meget uskarpe. Og så scorer de direkte på frislag. Det var Martin Bakke, der lagde den flot ind med assist for Tony Jensen. Og så er der altså kun et mål op, og gummibenene er totale hos Rungsted. Og de har jo brugt deres timeout, så jeg kan se, at Christian Sonne, han står og coacher stenhårdt derovre for at toppe kæderne. Jeg kan se, at Philip Schmidt, han er gået ud af målet, og ind kommer nummer 13, Alexander Philipsen. Så ud af Philip Schmidt gået, og Alexander Philipsen kommer ind for at slutte kampen af for Rungsted. Så har begge hold der fået lov til at skifte målmand den her kamp. Ja, men for Rungsted side tror jeg ikke, det var det, man havde forventet, da man var foran 7-2. Og man så sagde, ah, den kører vi hjem den her, så går med jeres pris på 7-6. Det... Ja, de glemte lidt det flotte spil, de havde i anden periode, som hvor de gjorde det simpelt og spille bredt og spille med tålmodighed. Og så har de altså lavet jeres pris arbejde sig ind i kampen her. Ja, de har simpelthen fået lov til at arbejde sig alt for langt ind i kampen her. Det... Ikke helt uidentisk med den kamp, som jeres pris mod Herlev. Hvor at... Og så scorer de udlignet til 7-7. Det er Lukas Godfredsen for assist for Tony Jensen. Og så er kampen fuldstændig vendt på hovedet. Utrolig vending i den her kamp. Flot spillet og godt sat ind. Ja, mine damer, jeg havde ikke troet, at jeg skulle sige, at en 4-målsføring var den farligste føring at have i floorball, men det er det altså blevet til. Ja, en 5-målsføring ovenikøbet. 7-2, ja. Jeg vil sige, at jeres pris havde en kamp mod Herlev, som jeg ved at sige før, hvor de var ført 5-1 i jeres pris, og så blev den altså 5-5, og Herlev trækker det længste sprog i overtiden. Nu er det altså med omvendt foretegn, så lad os se, om de kan fuldende comebacket. Christian Ikrans. Og spil den lige forbi mål, Valdemir Arløv samler op. Jeg kan mærke, at intensiteten er steget voldsomt. Rungsted er også gået tilbage til at spille med ungdomskæden, hvis man kalder det. Der er Peter Gormsen og Michael Transen på bakkerne. Peter Gormsen på den af der. Dog er Patrick Vitok stadig på bænken. Jeg tror, han er skadet. Christian Sonne putter sig selv op i angrebet, og Tobias Pauli og Peter Gormsen igen, der er bakker. Og så får Patrick Kisby en udvisning for Brock. Det er så sjovt, at jeg tror, han... Patrick Kisby bliver taklet inden for en mål, og så brokker han sig lidt til dommeren. Det koster altså en 2-minutters. Og jeres pris powerplay, det bliver spændende, som de kan få den første føring i kampen. Eller ja, deres det... første føring i kampen. Jeg havde ikke regnet med Kasper, da vi satte os til... Nej, det gjorde vi overhovedet ikke. Det især ikke efter, at vi startede tredje periode, der var det ikke lige det, man havde forventet, at den ville stå 7-7, når der var gået 13,5 minutter af perioden. Det... Man må da sige, at jeres pris er i hvert fald kommet ud til tredje periode. Det må vi i hvert fald sige. Det... Og Rungsted er... Det var nok, fordi de blev siddende i periodepausen. Ja, det kan være.
Og Rungsted er ikke kommet ud til tredje periode. Christian Nikhansen i undertal. Flot takling af Tony Jensen. Det er utrolig rutineret for taget brødden af det. Flot spillet. Afslutning for Mark Jønsby forbi. Tobias Pauli med masser af plads her, vender rundt. Tobias Pauli prøver. Godt spillet af Tobias Pauli. Får trukket nogle vigtige sekunder her i undertal for Rungsted. Jeg ser, at jeres pris er gået op med at spille ind på i powerplay med at spille ind på toppen. Det... Martin Bakke forsøger at lægge den ind ved nærmeste stolpe, men får ikke helt træf på den. Jeg har ikke lagt den langt nok, og så kan jeres pris bryde eller bygge op en gang til. Der prøver Martin Bakke at tage køkkenvejen på Alexander Philipsen, men der var han altså klar. Godt rykket ned af Peter Gormsen der. 5 minutter tilbage af tredje periode, og hvis den ender uafgjort, så skal vi jo så i forlænget spilletid. Ja, det kan blive spændende at se, hvad der er meget kampafgørende der. Flot skud af Tony Jensen her, men Alexander Philipsen er på plads. Se, Patrick Victor kommer på banen igen. Ja, det bliver spændende at se, hvad... Nu har han jo siddet næsten i halvanden periode. Det bliver spændende at se, eller en halv periode. Det bliver spændende at se, om han har mistet lidt skarphed. Jeg tror, Christian Sonne, han er gået over til at køre med de starterkæderne igen. Og så er der 2 minutter til Michael Transl. Det mener han ikke helt, han skal have, men Rasmus Christensen får trukket den flot, og så... kan man sige, der er ikke noget, der går Rungsteds vej lige pt. Nej, det... De kommer sidst på boldene og sidst i taklingerne. Det koster altså nu. Og med 4 minutter og 13 tilbage, så et mål nu kan jo sagtens være kampafgørende. Ja, bestemt. Det, og især hvis det er jeres pris, så tror jeg, at Rungsted kommer til at hænge noget med ansigtet. Det er i hvert fald ikke det, de havde forventet. Nej, vi sad jo næsten var ved at falde i søvn heroppe, efter Rungsted brak sig foran 7-3 her i starten af tredje periode, og tænkte, nu er kampen forbi, men altså... Bang, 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 og så står der altså 7-7, og jeres pris i teten, og Rungsted på hælene. Kæmper godt ud i hjørnet og laver frislag. Og lige står Tony Jensen på børn bagerste stolpe der. Godt sparket væk af Peter Gormsen. Tobias Pauli kom ind, og så er Christian Nikan sat i fuld galop. Men Thomas Jensen kommer ned og rydder op, og Jesper Is skal starte forfra. 1 minut er tilbage af udvisningen. Michael Transl.
Mark Jensby sender den forbi. Han er godt klar over, at det var ikke helt optimalt, det der. Nej, man kan godt se, at han havde sig lidt over, at han ikke lige fik gjort noget andet. Det kunne man godt se på ham, men det havde irriteret ham lidt. Tobias Bagnoli til den. Dennis Jørgensen, der er stukket i dybden. Patrick Victor på ja. Løbende linde, og Dennis Michael Preisler kommer på tværs og får fisket bolden væk fra ham, og Jesper skal bygge op igen. Tony Jensen med en fejlholdværing, Patrick Gisby, og så Thomas Jensen får fisket den, og så kommer Patrick Gisby ind igen. Ej, men det går frem og tilbage det her, det er jo helt utroligt. Endnu en fejlaflevering. Vi har kæmpet hårdt om hver eneste centimeter på banen nu, og Thomas Jensen får sat et skud over 18 sekunder tilbage af udvisningen. Og det ser ud som, at Rungsted får lov til at overleve det her boxplay her. Så er der altså kun lidt over 2 minutter at gøre godt med af tredje periode. Patrick Visby, ja, Vistrup ender rundt og får den, så kommer Daniel Søringsen på retur med Frank Statina på plads i målet. Tom Jensen trækker flot ned ad siden for at vende rundt for rundt om Kisby, og så bliver han taklet af Patrick Vitrok, som får en udvisning, hvor han spiller uden stav. Dum udvisning at tage. 2 minutter og 10 sekunder tilbage. Ja, den er god nok, Patrick. Den behøver du ikke at brokke dig så meget over. Powerplay igen til jeres pris, og... Ja, det... Den er helt korrekt, den der. Han vælger at løbe... vælger at følge jeres prismanden helt inden foran mål, hvor han ordentligt prøver at sparke efter bolden, i stedet for bare at stoppe den og... Helt korrekt, den der, Tony. Så Sonne trækker den op, og Christian Nikos med, og så er der altså en 2 mod 1, og kan... Christian Nikos skyder forbi. Utrolig åbent forsvar af jeres pris, og så var det tæt på at give på det der. Ja, det var godt spillet af Christian Sonne til Christian Nikos. Og det mindste, man kan forlange, når man er powerplay, det er i hvert fald ikke med at lukke mål ind. Ja, det har Aarhus der også haft problemer med, men kan håbe, at det nu her, det går jeres pris vej, og at det er dem, der lukker målen ind i powerplay. Jønsby på toppen nu, og Thomas Jensen og Tony Jensen på siderne. Christian Nikrans presser ham flot ned på egen banehalvdel. Jesper står med 3 mand helt ned. Og så er det igen en 2 mod 1, og Christian Sonne finder Christian Nikrans, som trækker forbi Mark Jønsby, men nu heldigvis bliver trækket for langt, og Rasmus Christen kan rydde op og bygge op en gang til. Der er lige over 1 minut tilbage på powerplay til Jesper. Jeres pris står med 3 spillere helt nede bag. Vi fører til hul på sidste minut af tredje periode. Christian Sonne får vind rundt. Og så er der udvisning til jeres pris. Er det Christian Sonne, der blev udvist? Nej, det er jeres pris nummer 14. Der får 2 minutter for en bentakling. Det så bare ud sådan, at han gik på vej ud mod straffeboksen. Ja, jeg tror, han skår og høre om det. Ja, så Rasmus Christensen får 2 minutter for interference. Og der er 35 sekunder tilbage af Rungsteds udvisning, og så kommer de i powerplay det sidste del af de sidste sekunder af tredje periode. Ja, det sidste. Uanset hvad, så må det, hvis det ender 7-7 her efter tredje periode, så kan Jes Pris da kun være tilfreds med det. Det må føles som en sejr. Ja, det må det jo næsten være for dem. Det... Jeg kan godt forstå, at Rungsted de er så aggressive i boxplay, fordi at tabe 1 point her, det er 1 point for meget. Og så er Patrick Gisby, og så er der måtte være straffeslag. Der er i hvert fald udvisning. Men jeres pris er heldig, jeg slipper kun med en udvisning.
Patrick Kisby ellers næsten helt alene igennem, og så kommer der en stav, der bliver lagt henover. Og der er Jas P. Stag heldig med, ja, at dommer ikke dem at straffe slag. At, han får simpelthen låst der, og han kan ikke flytte den fra gulvet. Og... Helt korrekt. Rungsted Sandfører Peter Gormsen er heller ikke helt tilfreds med den kendelse, men... Fire mod tre i 35 sekunder, eller 25 sekunder i hvert fald, og 35 sekunder tilbage i tredje periode. Det bliver spændende at se, om de kan udnytte det Rungsted, og så få genvundet det penge, de har tabt lige nu. Kisby vinder i hvert fald face-offen. William Meyer er kommet ind i... Og et skud fra Christian Sonne går lige forbi, og William Meyer samler op. Der er 20 sekunder tilbage i tredje periode. Dennis Høringsen får den samlet ned op. Over til Christian Sonne. Christian Sonne kigger op. Han ser efter Dennis Hørensen. Dennis Hørensen får den, sidder tilbage til Christian Sonne, som skyder første gang. Og det tøjer Mads Jensen for brudt godt. 5 sekunder tilbage. Og så skal det bare lægges på mål. Og det bliver ikke til noget. Og Jas Pris jubler, som om de har vundet kampen. Og det kan man da godt forstå. 7-7 efter tredje periode. Og vi skal i forlænge spilletid. Ja, det var overhovedet ikke det, man havde forventet, da man satte sig ind til tredje periode her. Det kommer også noget, som er noget af chok. Det kan man sige. Det er da noget en fadese, det her her Rungsted. Man fører 7-2. Og nu er vi forlænget spilletid. Det har vi altså ikke set komme. Nej, det er bestemt ikke noget, man havde forventet. Det, jeg tror også, Christian Sønne, han får dem snakket godt igennem, sådan, så de er klar. Ja, uanset man hiver det ekstra penge hjem her i forlænget spilletid eller straffeslag, så kan man da ikke være tilfreds. Nej, bestemt ikke. Det kan man bestemt ikke. Men Rungsted spiller altså starter i powerplay. Her i forlængelsen. Og vi spiller 10 minutters forlængelse. 10 minutter eller til første scoret mål. Ja. Sådan en victory. Golden goal. Kald det hvad I vil. Jeres pris er tilfredse. Og de spiller i 5 mod 3, da jeg giver 2 udvisninger. Christian Sonne vinder bolden. Spiller den på tværs til Patrick Wittrock. Forud på for Salik powerplay op. Sørensen kigger for William Meyer, taget vejen William Meyer med. Dennis Sørensen til Christian Sonne, så skyder, og så scorer de! 19 sekunder i forlængelsen skulle de bruge, men det må være en bitter smag, Christian Sonne står med i munden. Det var et point tabt, og et point vundet i jeres pris. En meget mærkelig kamp, det her. Første periode jævnbyrdig med en lille Rungsted fordel. Anden periode i jeres pris, hvor slet ikke var kommet ud af starthullerne, og tredje periode, så gør der helt... Ja, det er... Gummiben i den forreste side af, og vinder 7-7, og så kan de jo... Og heller ikke ufortjent trække sig sejret ud af det her, men 3 point havde været foretræk for Christians hånd. Det tror jeg også, vi prøver at få dem op i studiet efter kampen, men jeg tvivler på, at han enten vil, eller det er meget positivt, den har at sige i hvert fald. Nej, det... Man kan i hvert fald godt forstå, hvis han ikke har så meget positivt at sige, efter at de vinder en... De vinder en 7-2 til 7-7, og så scorer Rungsted dog til 8-7 i overtiden. Det... Og hvis du skulle pege på en kamp, en spiller for de to hold, hvem vil du så tage? Ja, men der er jo mange, der skinner igennem. På jeres pris vil jeg nok sige, det er deres nummer 5, Lukas Godfredsen, der har forsat nogle vigtige kasser til sidst, som gør, at de kommer med i kampen igen. Jeg er fuldstændig enig, også i skarp konkurrence med en nummer 17, Ronny Gundersen, ja, som leverer et utroligt stort stykke
løbearbejde. Og på Rungsted, så vil jeg pege på en... En Peter Gormsen, synes jeg, han står stærkt. Ja, han, defensivt gør det, når han er på banen, gør det stille og roligt. Og eller Tobias Pauli spillede også en fornuftig kamp. Spillede også en sko kamp. Og fik sat et flot mål ind. Absolut. Ja, vi prøver at få Christian Sonne op i til en kommentar. Jeg kan se, at Rungsted-spillerne står i klyngen og snakker efter kampen. Det er godt nok en sejr, men et tabt point, og det tror jeg også, Christian Sørensen er ved at fortælle den anden. Det kan ikke være helt så fast, og det er også en lidt bitter smag i munden at gå til weekend på. Ja, det må man sige. Det var nok langt fra det, som han havde forventet, da han gik, da han i det første mødte ind til kampen i tidligere på aftenen. Der virker han som en, der var rigtig, rigtig... Han ville bare have en sejr. Han får det så også, men får kun 2 point ud af det. Men at være foran 7-2 og tabe den til 7-7, det vil jeg i hvert fald ikke være stolt af som træner. Nej, det tror jeg heller ikke, han er. Men vi prøver at få en kommentar fra ham. Lige så snart han er færdig med at tale til sine spillere. Et lille kampråb, halvhjertet, kan vi godt kalde det. Ja, det hverken Christian Sonne eller spillerne lignede en, der... Fattig Sonne. De virkede overhovedet ikke glade, da de hoppede rundt og sagde tak for kampen. Det lavede sejrsråb. Det virkede som nogen, der var skuffet over at kun have fået 2 point med her. Det, ja, det tror jeg også, vi godt kan sige. Nu kommer Christian Sonne op af, så vi kan få en kommentar fra ham, og hvad hans syn på kampen har været. Velkommen til, Christian. Tak. Lykke med sejren. Man taber vel et enkelt point her, kan man godt sige. I fører 7-2 og fuldstændig styr på det. Hvad sker der i tiden af tredje periode? Ja, jeg er lidt uden ord. Også det, jeg sagde til spillerne efter kampen. Vi fører 7-2, 5 minutter ind i tredje periode, og ja, så taber vi 17. Og så sker der præcis det, der ikke måske, at Jas Pris de får lov til at score nogle mål. Og så går det stærkt. Vi får ikke samlet os selv op i tide, og det taber vi et point på. Nej, fordi vi sad og snakkede efter anden periode. Jas Pris kom jo for sent ud til anden periode, og de blev så også ude i omklædningsrummet, kan man sige, i hele anden periode. For I kørte dem rundt og havde stor bevægelse og stor tålmodighed i jeres opspil. Men det var ligesom om det missede i første og tredje periode, til trods for, at Jas Pris ikke pressede jer i bunden. Så hvad er det specifikt? Er det fordi kæden blev lavet lidt om, eller hvordan har vi ledet? Hvad sker der? Hvad skete der med Patrick Wittrock? Er han skadet? Eller? Ja, Palland har fået et lille slag. Men der sker vel det, som der sker, når man ikke er så god med bolden endnu. Det er jo noget, vi arbejder på kontinuerligt på træningerne. At vi ikke får flyttet bolden hurtigt nok, og så kommer vi ned i Jas Pris tempo. Og så bliver det på deres præmisser. Og det udnytter de jo. Altså, fordi du kan se, i anden periode, der spiller vi relativt hurtigt. Og hvad vinder vi? En 3-4-0 i anden periode eller sådan noget, ikke? Og er godt styr på dem. Og får egentlig også ønskestarten i tredje periode, hvor vi får et mål til 7-2. Og så er det jo egentlig okay. Men Jas Pris, de får momentum, og det viser bare, hvor meget psyke der også mentalt er i det her spil. Og det er jo nok også meget klassisk første division, tænker jeg. Ja, vi sad jo heroppe på kommentatorpladsen og sunket godt tilbage i sædet, da I scorede til 7-2. Og så, som kampen skrider frem, så bevæger vi os længere og længere frem, og næsten på vej ud over kommentatordisken her. Mm. Hvis du skal pinpointe noget, som gør, ud over Jas Pris, får lidt momentum, hvad er det specifikt? Du skal hjem og arbejde med dine spillere med her i næste uge til træning.
Vi havde tre key points inden kampen, som var attitude, offervilje og boldtempo. Og ingen af de tre ting er eksisterende i tredje periode, hvor Jas Pris kommer tilbage i kampen. Så de tre key points, som egentlig var fremhævet i starten af indkampen, de bliver ikke fulgt i tredje periode, og det koster med det samme. Altså, og her snakker vi jo om ikke for at nedgøre Jas Pris, men vi snakker om et af de dårlige hold i rækken, som rent faktisk formår at splitte os fuldstændig ad på 6 minutter. Og det er lidt kritisk, og det må vi hjem og arbejde på, og det er jo heldigt, at vi kan se et video på det nu. Det er svært at stå som en træner, som har... Hvis holdet lige har tabt et point, kan man godt kalde det, uden at fornærme nogen. Hvis du skal pege på en spiller, som kampen spiller i dag, hvem vil du så pege på? Jeg synes, at Patrick Wittrock spillede en rigtig fin kamp. Altså, han bringer det, som han bringer, og det er jo det er nogle mål. Og det er det, vi har brug for. Det har man jo altid for at vinde kampene. Og jeg synes egentlig, han leverede en fin indsats i dag. Egentlig så, som du selv siger, så har man lidt som om, vi har tabt kampen. Og det har jeg stadigvæk. Det er selvfølgelig fedt at få scoret, og det er fedt at vinde. Men når vi fører 7-2, så har vi tabt kampen i mit hoved. Og det tror jeg også, vi har i holdets hoved. Altså, det var svært at råbe med det, der vandt i dag efter kampen. Og det er bare skuffelse. Og det tager jeg også en positiv ting, at man trods alt har vinderattitude og siger, at man er skuffet over en sejr over tid. Og det skal man også være, hvis man fører med 5 mål i tredje periode. Der er ingen undskyldninger. Så Patrick, som man of the match. Jamen, tak for det, Christian, og tillykke med sejren. Tak. Ja, Kasper, nu fik du lov til at høre med på sidelinjen. Hvad siger du til Christians kommentar? Ja, men jeg er helt enig i, hvad han siger. De virkede fortabte. Også da de... Ja, hvad skal man sige? Lavede sejrsjubel her til sidst. De gad ikke engang at hoppe, de stod stille. Der var nogle enkelte, der råbte igennem, men de virkede for skuffet over, at de ikke har fået 3 point. Ja, en flad fornemmelse i Rungstedlejren, og det kan man ikke få tænkt dem i. Og Jas Pris skal da se sig selv i øjnene i morgen tidlig og sige, at vi gjorde alt, hvad vi havde i hvert fald. Ja, det må man jo sige. De vinder jo 7-2 til 7-7 og kommer i forlænget og får et point for det. Det er... Rigtig stor rosestøm. Og som Christian Sønder også siger, at Rungsted hele tredje periode, de bliver trukket med ned på deres niveau. Hvis man tager og sammenligner anden periode og tredje periode. Anden periode er det Rungsted, der kører Jas Pris ud. Jas Pris kører sat ud på bænken, Rungsted altså. Og så er det næsten fuldstændig omvendt i tredje periode, hvor Jas Pris kommer til alt og får score på alt. Man må også sige, at heldet var også med Jas Pris i tredje periode. Alle slag inden for en mål, de fik bolden til at gå ind. Lukas Godfredsen sætter et flot mål, hvor den bliver spillet ind ude for kanten, hvor han bare lige bare sætter staven på gulvet, og så hopper den ind. Fantastisk opsæt af ham. Men alt i alt den... Et medrivende kamp, som bølgede frem og tilbage her som endelig overtid, og en Rungsted-sejr på 8-7 her, sat ind af Christian Sonne i overtiden. Og den næste kamp, Rungsted skal spille, det bliver jo, eller det næste livestream, må vi hellere sige, det bliver... Ja, den der er planlagt indtil videre, det er fredag den 3. i efter mod Herlev. Rungsted vandt jo, som sagt, sidste onsdag på udebane i pokalturneringen mod Valensbæk. Og skal møde Benløse. Ja, Benløse, som man jo lige er værd at nævne, er forsvarende Danmarksmester. Og går med et hold, som sagtens skal tage Danmarksmesterskabet igen i år. Så det bliver spændende at få dem på besøg her i Hørsholm, og det bliver højst sikkert den 26. i 10. Ja, 27. i 10. regner vi med. Men mere om det på vores Facebook-side. Kasper Kofod og Daniel Storm Carlsen takker af for i dag. Tak fordi I kigger med. Hej hej. Og god weekend.